Fordi vi elsker at komme ud og snakke med gæsterne og få de her gode spørgsmål retur, og hvordan har I gjort det, og sådan nogle ting. Hvis vi kan komme ud og snakke med gæsten, og vi ved, at de har en god aften, altså, så har du jo sådan en blomme i dag. Det er smukt, og det er skønt. Hørt! Ja. Amen! Preach! Hej, Lokal TV Fyn. I ser sulten ud. Skal I ikke minde for at have en bid brød? Velkommen til værelset. Jeg hedder Malte Bjerring og er køkkenchef herinde på Restaurant Versa. Partner og daglig sådan, gastronomisk udvikler i selve konceptet Restaurant Versa og de forskellige steder, vi skal have i byen. Jeg hedder Christoffer, og jeg er souschef. Maltes højre hånd står hovedsageligt for aftendelen herinde og kreativ derinde, hvor Malte han kører frokosten med hårdhånd. Altså konceptet Restaurant Versa, det er i bund og grund, at vi vil lave den bedste form for mad, vi overhovedet kan. Men konceptet er også, at vi gerne vil give nogle mennesker en chance, der måske ikke får nogle chancer et andet sted. Derfor har vi det her samarbejde med kommunen, hvor vi får nogle unge mennesker ind, som måske har haft lidt svært ved at komme på arbejdsmarkedet. De kommer ind til os, kommer i praktik, og så giver vi dem en dagligdag, hvor de kan komme i gang. Hvis de elsker kokkefaget, og det er det, de gerne vil, så er der mulighed for, at de bliver ansat her. Så grunden til, at man kan sige, at det også hedder værdsat og alt det her sådan rundt om, det er fordi, at nogle mennesker har ikke følt sig værdsat andre steder, og så kan de komme herind og føle sig værdsat. Så det er også konceptet. Konceptet er også, og det er Benjamins kæphest i det her, det er, at jamen, vi skal hjælpe mennesker, der måske ikke har haft de samme kår, som vi har. Så på den måde så får vi skudt gang i nogle unge mennesker, imens vi laver klasse mad. Og det er sådan det, der giver os. Det er sådan vores charmepotentiale, at vi kan hjælpe nogen, der sådan, måske ikke var kommet ind andre steder. Så det er konceptet i Versa. Altså jeg er opvokset i en bagerbutik, så jeg har jo altid bare fået at vide, at nu skulle jeg komme i gang. Nu skulle jeg ned og lave 500 romkugler, eller ned og slå noget dej op, og sådan nogle ting. Så jeg er opvokset med det der selvstændige håndværkererhverv. Og det har egentlig lagt i mig altid, at det var egentlig det, jeg skulle. Og så, da jeg flyttede til Odense, så tænkte jeg, nu tager jeg sgu bare springe ud i det og starter i kokkelærer. Og så startede jeg nede på Fynbogen, og var dernede i næsten 4 år, og var glad for det. Og så tænkte jeg, nu skal der ske et eller andet, og så meldte jeg mig til det der sådan, Hell's Kitchen og kom med i det. Og det var en kæmpe stor oplevelse, og jeg lærte sindssygt meget af at være med. Og da det så var slut, så tænkte jeg, nu er det på tide, at jeg lige skal være udlært. Og så skal jeg stå på mine egne ben, og så skal jeg ud og prøve at sætte noget i gang. Og jeg må sige, der var det så sindssygt heldigt, at jeg stødte ind i Benjamin, som er ejer af stedet, og som er min partner, som kunne se de idéer, jeg havde, og de idéer, han havde, det kunne gå hånd i hånd til at åbne Restaurant Versa. Og så gjorde vi det sidste år, den 7. juni, og gik i gang med det, og så har slaget ligesom gået sin gang, og vi er jo blevet taget sindssygt godt imod, og vi er jo fuldstændig blevet væltet bagover af glade gæster, og nu kører det bare i en snor derudad med glade gæster, gastronomisk udvikling, gode medarbejdere, og så er det bare et eventyr, der bare ikke vil stoppe. Altså, det er bare fantastisk.
Hej, jeg hedder Benjamin. Jeg kommer oprindeligt fra Aalborg, men jeg havnet her på Fyn af lykkelige omstændigheder. Jeg har nemlig fået børn her. Og jeg ejer stedet her, Restaurant Værdsat. Restaurant Værdsat, det er jo hurtigt blevet sådan en af de mere folkelige restauranter her på Fyn. Den er blomstret op på madscenen på rekordtid. På et år er vi gået til at have det, der ligner 20-25.000 besøgende. Så man kan sige, det er ikke en uvæsentlig størrelse på restaurantscenen allerede. Jeg har altid elsket at lave mad, lige siden day one. Min mor tog med i køkkenet og skulle lave sådan noget basalt, som at smage en creme fraise til med salt. Altså, det var helt latterligt, men det var det, jeg gjorde hver gang, og så siden der, så har jeg bare altid gerne været kok. Så rimelig tidligt, så begyndte jeg i kokkelærer. Et sted, hvor jeg lærte alle tingene sådan helt basalt, og så fandt jeg ud af, at det er fine dining, jeg gerne vil. Lave en vild oplevelse og udfordre mig selv så meget jeg kan. Så har jeg været rundt omkring her i Odense, over på Restaurant Vår, hvor jeg har lært så meget, at det er helt sindssygt. Og så tog jeg skridtet videre herover, fordi ja, kender Malte rigtig godt. Jeg ved, at vi kan få til at lave nogle sindssyge ting. Og det har vi også gjort. Baggrunden er, at jeg elsker at lave mad. Og gerne vil lave noget sindssygt, og det kommer vi til at gøre her. Jeg er blevet til i restaurantbranchen som så mange andre. Jeg er helt tilfældigt startede som opvasker som 15-årig. Blev fuldstændig bit af det. Det var på en fransk libanesisk restaurant. Så der endte jeg med at være i 10 år og slutte af som køkkenchef. Så falafler, fattoush og hummus, så siger I bare til. Det er lige mig. Derefter så er jeg så sprunget over til det danske køkken, efter jeg kom på Fyn. Der har jeg været næsten 10 år på Grøntorv som køkkenchef. Senere været selvstændig med restaurant Begær op i Flakhaven, og nu er jeg så her på Værdsat. Gang i lidt nye ting også. Grunden til, at Restaurant Værdsat ligesom har fået en lidt speciel plads her på restaurantscenen, det er fordi, den passer ikke sådan ind sammen med alle de andre restauranter på samme måde. Jeg har simpelthen let efter at bare være os selv fuldstændig, og så være lidt ligeglad med alle de formelle regler for, hvad man burde gøre og skal gøre. Vigtigst for os, det er, at maden den er bare lige skabet, og så alt andet det er skide uformelt. Så vi går ikke så meget op i, at det lige er det helt rigtige bestik og det helt rigtige tallerken og sådan noget. Det skal bare smage godt, og folk skal bare være velkommen. Den gode stemning, det kan folk mærke, når de kommer her, og har et pænt arsenal af stamgæster allerede, kan man sige. Jamen altså, hvis vi tager frokosten, så kører vi jo smørbrød. Og vi kører sådan smørbrød, som er moderne smørbrød. Så ingen citronspringer eller gulerodsspringer. Det er sådan en ting, hvis der kommer gulerods, eller ikke gulerods, agurkespringer herinde, så laver vi lige den her ud i køkkenet. Det er sådan en ting, det må bare ikke ske. Så vi prøver at tage afstand fra det klassiske. Og så prøver vi at lave vores måde at køre smørbrød på. Så for eksempel så har vi en æggemad herinde med pocheret æg og luftig hollandaise, som kommer fra Sifon, som er vores take på en æggemad. Men hvor du normalt kender den med sådan klassisk æg og rejer, så har vi lavet den fuldstændig om at komme syltet og spars på, og små fjordrejer og pocheret æg og sådan nogle ting. Så på den måde så prøver vi hele tiden at skubbe til, hvad et smørbrød kan være. Og så prøver vi bare at udvikle os hele tiden og følge med sådan den der gastronomiske udvikling, der sker rundt om os. Den prøver vi også at tage med på tallerkenen til vores gæster. Det er frokostdelen. Restaurant Værdsat bidrager med et smørbrødskort, som ligesom får Odense med på madscenen. Vi er godt med i forvejen, men altså, vi tager det med videre deropad, synes vi selv, ikke? Så bidrager man noget på frokostscenen, som der ikke har været så mange restauranter af. Der har været utrolig mange aftenrestauranter i Odense. Nu er der altså kommet en frokostrestaurant, selvom vi også har aften, så har vi de her en 300 besøgende om ugen til frokost. Ikke? Altså, jeg vidste slet ikke, der var så mange, der ikke lavede noget i dagtimerne. Aftendelen den er stadigvæk højt niveau, ligesom, eller den er meget højt niveau, ligesom frokosten er. Men vi sådan, tager skridtet op, så også til en rimelig fair pris. Så laver vi noget helt vildt god mad. Altså, vi laver 12 retter, 12 serveringer og 12 oplevelser, hvor det hele er forskelligt. Hvor at vi kommer, kokkene kommer ned i maden og kan gå i dybden om, hvad de skal have. Men det er sådan en fine dining og sådan en høj oplevelse, man skal have.
så er vi specielle. Ja, altså, ja, så er vi også specielle. Altså, nu kan jeg lave en lille sneak peek på det nye menu, og der skal vi ud og lege med noget vandmand og andre sjove ting. Altså, det er jo sådan lidt mad scientist, hvor at vi bare sådan ude i køkkenet og sådan og prøver sådan, hvad kan lade sig gøre, hvad kan ikke lade sig gøre. Og så har jeg så heldigvis, der er sådan et godt bånd imellem mig og Christoffer, det er sådan, vi gør sådan her, og så prøver vi sådan her, og så gør vi sådan her, og så siger Christoffer, det kan ikke lade sig gøre, Malte. Så må vi prøve at gøre det på din måde, hvor det kan lade sig gøre. Og så er det sådan, det er sådan et godt sammenspil, vi har, hvor at min hjerne bare eksploderer, og så har jeg Christoffer til at sige, slapper du lige af, altså det kan du ikke. Så på næsten nyt, skal vi have vandmandschips på desserten, forhåbentlig. Men vi må se, om det kan lade sig gøre. Velkommen til. Mit navn det er Lukas Juhl Nielsen, og jeg er souschef sammen med Christoph herinde på Værsat herinde. Jeg kommer til for cirka 3 måneders tid siden, efter at have stået i lære i Odense, og så kom derover som udlært kok. Så lige nu, der vil jeg vise jer lidt rundt her i vores restaurant. Det her, hvor vi befinder os nu, det er egentlig gulvet i selve restauranten. Vi er jo en pesketarisk restaurant, så vi har lidt billeder af lidt af det her vegetariske og fiske billeder, så vi illustrerer, at vi er lidt mere pesketarisk. Her har vi nogle af vores ene elev, Magnus, som har vundet Fyns mester for smørbrød. Så det giver et godt brand til os, og vi er meget, meget stolte af det. Vi lever jo af at give folk en oplevelse. Og det er jo vanvittigt privilegeret, at man som erhverv kan leve af at gøre folk glade. Det er det, vi gør. Altså, når folk kommer herinde med forventninger til, hvad de skal have at spise, og hvilken aften de skal have, at man kan opfylde de ting. Det er jo ligesom en skuespiller, eller noget lignende, hvor folk har en forventning til, det her, det skal jeg ind og se, det her, det skal jeg ind og opleve. Og hvis du så kan opfylde det, så er det det mest berigende erhverv, man overhovedet kan have. Hvis du ikke kan opfylde det, så er det noget lort. Ja. Altså, så går du bare og stresser dig selv, og er ved at køre dig selv under gulvbrædderne. Herover der har vi selvfølgelig den anden del af restauranten, som er primært her, hvor køkkenet også står, ud til gæsterne. Se Malte, der sidder herover. Vores køkken, som vi primært laver smørbrød på, og så kører vi egentlig snacks om aftenen og sådan nogle ting herude. Det gør, at vi er lidt mere til stede, når det er et åbent køkken, og gæsterne kan komme forbi og se, at vi står og anretter os sådan nogle ting her. Det viser også, at et større overblik over, hvad gæsterne de sidder og får, og vi har en god kommunikation med tjenerne. Men det der med at være en så stor del af folks weekend eller aften, du ved, folk de står derhjemme og gør sig klar i spejlet, og nu skal vi ud og spise herinde, og måske tager din taxa ind til byen og sætter sig ind og er fuld af forventninger. Hvis du kan indfri det, så er du bare, altså det smukkeste overhovedet, når man når dertil. Og det kan vi herinde, så derfor så bliver det også bare på en eller anden måde sådan en leg for os at være en del af. Fordi vi elsker at komme ud og snakke med gæsterne og få de her gode spørgsmål retur, og hvordan har I gjort det, og gud, hvor er den her vin god, og sådan nogle ting. Hvis vi kan komme ud og snakke med gæsten, og vi ved, at de har en god aften, så er det jo bare, altså så har du jo sådan en blom i dæk. Det er smukt, og det er skønt. Det er også derfor, vi laver sådan nogle funky ting til om aftenen. Altså, det er jo for, at man husker det, og får en sindssyg oplevelse, man kan snakke videre om, og så har jeg prøvet at være derinde, hvor man kan få sådan vandmandschips. Det smagte sindssygt godt, men det var lidt mærkeligt. Det var underligt. Altså, det er jo den oplevelse, vi ville gerne vil give. Vi har også altså sådan fiskeskin, vi laver også til dessert og til pillefures, og vi har vildt mange mærkelige ting. Men det er også det, der går op i, at man går ned. Vi går også hovedsageligt ned til gæsterne som kokke og præsenterer mad. Friske pus på madscenen, og man kan sige, at nogen synes, at vi er så friske, at vi er til at blive anklaget for københavneri. Så der er flere, der sådan har gættet på, at vi enten kommer fra København eller har fået vores inspiration derfra. Det er nu ikke tilfældet. Vi er bare os selv. Jeg
tror, det er fordi, vi er sådan lidt first movers. Vi laver lidt om på tingene. Vi laver jo ikke smørbrød i klassisk forstand. Der er vi nogle af dem, der sådan stikker ud og gør det anderledes, og gerne vil have, at det at gå ud og spise også skal være en oplevelse. Man skal bare blive mæt. Så det der med at være i oplevelsesindustrien, og så være nogle af de første til at gøre noget anderledes, det tror jeg sådan, det er folk, de tænker måske, okay, de er lige smart nok, og det er lige københavnsk nok, eller sådan noget, ikke? Det handler bare om, at vi laver det, vi synes, der er rigtig fedt. Så resten skal lige meget. Her er vi i gang med at lave vores stjerneskud. Gåsøjne i hvert fald. Den er lidt anderledes. Det er en torsk paneret i cornflakes. Og så har vi sådan en syrnet flødesauce med rømø, rejer, ørret rogn og stenhvidovre. Så det er sådan en anderledes fortolkning af det klassiske stjerneskud. Bagsiden ved at være kok, det er de lange dage. Det er mange timer, man bruger på for at gøre folk glade. Det stressfulde element i, at det skal sidde i skabet hver evig eneste gang, fordi at gæster har så meget magt, som de har i dag. Altså hvis vi kommer ud og har en off day, så kan det være, at vi får en 1-stjernet review på Google. Og det koster bare også. Altså, man skal være på hele tiden. Jeg sammenligner det med at være kok rigtig meget med at være professionel fodboldspiller eller atlet. Du går og træner, og du går og bakker op, og så om aftenen, så skal de her ting, de her forståelser og systemer og sådan noget, det skal bare klappe 100%. Og hvis det ikke klapper, og du så ikke går ind og får det resultat, du gerne vil have, så er der nogen, der er utilfreds med dig, og presset udenom dig bliver kæmpe, kæmpe stort. Så det der med bagsiden ved at være kok, er det der med, at hvis du ikke præsterer, så er det bare nogen, der ser det med det samme. Altså hvis du sidder og laver et eller andet kontorarbejde, eller, og ikke for at snakke ned om det, fordi det kan også være skide hårdt, og man kan få stress af det, men du kan jo godt nå at ændre en mail, eller hvis man sidder og har et erhverv, hvor man laver tv eller klipper, så kan du nå at klippe en masse ud. Det kan vi bare ikke. Altså vi kan ikke gå ind med en tallerken, og så bare komme, den der du ikke kunne lide, det er også fordi, den skulle have været klippet ud for 10 minutter siden, det beklager vi, den skulle du slet ikke have haft. Den har været der. Så det der med, at man laver noget, og så går der 30 sekunder, og så afleverer du det som en eksamen hver evig eneste gang. Det er sindssygt pressen. Og det er, hvis man ikke kan være i det, og man måske har et eller andet i sig, som gør, at man ikke kan være under det pres, så er det et helvede at være kok. Ja. Men nu mere, nu bedre du bliver, og nu længere tid du har været i branchen, nu længere bedre bliver du til at håndtere det pres. Og så hvis du kan håndtere det pres, så er det, som vi sidder og snakker om, så er det den gode side af medaljen. Hvis du ikke kan håndtere det pres, så bliver det virkelig hårdt, og så skal du finde noget andet at lave, fordi ellers så går du ned af det. Fordi det er så intenst et job at have. Det er helt vildt. Så ved jeg ikke, om du er enig med mig. Jeg vil også sige, at bagsiden af medaljen, det er jo lidt, at ja, altså de der, jeg ser jo Malte mere og mere min kæreste. Ja. Så vi kan jo godt sige, at vi har et åbent forhold. Ja, ja, 100%. Men vi snakker nogle gange om, hvis vi bare rejser til Maldiverne. Ja, og så bare I kommer tilbage igen, ikke? Så bare stikker af. Ja. Men ja, altså det der med at prøve at få et familieliv til at fungere, ja, ved siden af et kokkeliv, det er sgu svært. Men det var så lidt positivt her, synes jeg. På den her, altså værdsat, det er også det, vi går meget op i. Så arbejdstiderne her, de er helt crazy for os mange andre steder, ved jeg. Så vi har fri hver anden weekend. Vi har 2 arbejdsdage hver anden weekend, eller hver anden uge. Og så den anden uge har vi 5. Altså det er en hel befrielse. Ja. Altså virkelig meget fri, uden rigtig at have det. Vi arbejder lige så mange timer, som man plejer andre steder. Men det går bare op her. Så fri hver anden weekend. Det er et af mine mantraer, det der med, at man behøver ikke at køre sig selv ned for at kunne lave vanvittig god mad. Så vi kører 5-2 vagtplaner, som Christian har. Så en uge der arbejder 2 dage, den anden der arbejder 5 dage. Hvad man kan sige, man har en lille ferie hver anden uge, uden at have det, men det føles bare på den måde. Nu kommer der fisk. Det er ikke her nu kommer der fisk. Det er det der med, sådan, du behøver ikke at være vildt gerne væk fra det der sådan Gordon Ramsay-stil med, at medarbejdere de skal bare piskes til at være de bedste. Ikke? Her der er det sådan lidt mere frihed under ansvar, og I får selv lov til at styre, hvad I gerne vil arbejde, men så sker I også bare gør den indsats, når I så er her. Okay.
Og det er jeg glad for, du er glad for. Altså. Ja, vores smørbrød, det er meget varierende. Vi kører, vi har faktisk, nu når vi er en pesketarisk restaurant, så kører vi dog lidt tartar og en hønsesalat, som faktisk er det eneste, vi har på menuen, som ikke er pesketarisk i forhold til vores frokostmenu. Så det er fedt, at vi kan arbejde så meget med fisk og grøntsager som muligt. Det der med at være en pesketarisk restaurant, altså om aftenen er vi udelukkende pesketarisk. Så vi har fisk, skaldyr og grøntsager. Og på frokostkortet har vi så to ikke-pesketariske smørbrød. Udover det er resten pesketarisk. Der har vi en hønsesalat, og vi har en tatar. Og vi vil gerne blive ved med at udvikle os i den retning, og det vil vi gerne gøre, fordi det er et af det, vi bedst kan lide at lave. Det er sværere at tilberede en god fisk, end det er bare at stå og stege en stor bøf. Ikke at man skal se ned på dem, der steger en stor bøf, fordi hold kæft, for smager det godt, hvis det er gjort ordentligt. Ikke? Men det der med at sætte en fod ned og sige, jamen, det er godt for miljøet det her. Altså, vi skal spise mindre kød, vi skal spise mere grønt, vi skal til at leve lidt mere af fisk og skaldyr. Og så se, hvad vi kan tage det til og udvikle det til. Det er sådan også en af manifesten herinde, det der med, jamen, det hele skal gå op i en større enhed. Vi kan ikke bare åbne noget for at åbne noget herinde, hvor vi tænker, nu gør vi det bare på den måde, fordi jeg har en stor aktie, ikke en stor aktie, men jeg har sådan en stor ting i, at jeg gerne vil gøre noget godt for miljøet. Og derfor så dur det ikke herinde for mig, at jeg bare laver en stor bøf og ikke tænker over det. Så det sidder bare i baghovedet på mig, også når vi laver menuer og sådan nogle ting. Jamen vi bruger det der i sæson, og der er ikke nogen grund til, at vi får fløjet jordbær ind fra et eller andet sted, fordi det er ikke skide godt for miljøet alligevel. Så vi tænker meget over det der med at arbejde i sæsonens råvarer og bruge fisk og skaldyr, og så bare være Odenses eneste pesketarrestaurant lige pt. Det er også, det synes jeg også er ret fedt. Ja. Ja, man bruger alt det lokale, vi kan. Altså den anden dag var vi ude og hente strandkål og strandforslag ud fra strandager. Sådan helt free. Det koster ingenting, og det er nok noget af det bedste, man kan smage mest friske, mest lokale, i stedet for at købe, ja, du ved, grønkål for en pose af, der kommer fra Spanien af eller andet. Ja. Så vi går meget op i, at det skal være lokalt. Ja, det er jo ikke, altså, kommer aldrig sådan nogensinde til at sige noget negativt om en stor, dejlig bøf, for det kan jeg også godt lide. Altså, jeg kan godt lide at spise det. Jeg gør det ikke så meget mere, som jeg gjorde engang, fordi jeg igen, du ved, tænker over tingene, men vi kommer bare ikke til at lave det herinde, fordi at jeg kan se en fidus i, at miljøet er med på en eller anden måde i det, man foretager sig. Og jeg håber også, at alle iværksættere og nye restauranter sådan noget, tænker over sådan noget i fremtiden, at vi kan sgu ikke bare blive ved med at leve på den måde, vi har gjort hele tiden. Altså, vi bliver nødt til også at alt rundt om os forandre os. Altså, det, alting forandrer sig hele tiden, og vi tænker miljø, miljø, miljø. Men hvorfor skal de restauranter, der åbner sig, ikke også tage ansvar for det? Altså, det synes jeg sgu, de skal. Hør! Ja. Amen! Preach! Det mad, vi gerne vil køre, det er meget sådan lokalt bestemt og sæsonbaseret mad. Hvor vi prøver sådan at nogle gange at hengemme lidt af vores råvarer, så vi kan gemme dem over sæsonen, fordi de smager bedst. Og så gemmer vi dem med de råvarer, vi synes, der egentlig smager mest generelt. Vi har danskproduceret vi fra Nordjylland. Primært den her solarisvin, som vi bruger til vores desserter, som gør, at det er lidt mere nærområder, vi bruger til. Det kan godt være, at det er Nordjylland, men stadigvæk inden for danske grænser. Hvis vi går ned hernede af, så kommer vi ud til køkkenet. Jamen altså, vi startede jo to, så kom Christoffer, kom Magnus, så kom Christoffer, så kom Lukas, så er vi fem, så er Andrea. Yes. Moody. Freddy, hvad er det, syv?
i køkkenet nu, og der er mange af dem, der er mange af dem, to af dem, der også er praktikanter for kommunen, som vi så har valgt at ansætte. Så har vi Benjamin på gulvet, vi har Thomas og Nomi, som er tjenere, så vi er vel rundt regnet næsten 10 fastansatte nu. Ja, jeg vil sige 10 fastansatte med praktikanter, elever osv., ja. Opvaskere, de er jo også fastansatte, så ja. Ja. Ja, så Teresa, hende må vi ikke glemme, og Solstråle nummer 1. Ja, hun var den første, der blev ansat. Det er en god dame, som vi har fra Ghana af, som bare er det bedste. Ja. Hun er så godt humør, og hun elsker at være her, og vi elsker at have hende, så det er bare perfekt. Ja. Hende må vi ikke glemme. Nej. Herude, der har vi vores, vores køkken, hvor vi primært laver alt maden. Her har vi Asbjørn og Mutti herovre, som hjælper os. Det er egentlig her, magien den sker, som I kan sige det der. Vi producerer og kører aftenservice herude, så det er sådan, det ser ud. Modtagelsen den har været sindssygt god. Vi har vildt mange praktikanter, der gerne vil have ind og bliver her i lang tid. Så er det jo mig, der står i køkkenet derude, og det er højst sandsynligt tit dem, der gerne de vil ud i køkkenet og stå der og lave nogle ting og være lidt kreative. Og, vise, hvad de kan. Det synes jeg er mega fedt, at stå og høre deres baggrund og få hjælp dem med på vej. Og så tit, så er det faktisk de mennesker der, der har været ude i problemer eller bare haft en dårlig år, som arbejder bedst. Altså nogen, de bare vil vise, at de godt kan. Så det er slet ikke nogen byrde på nogen vis. De er helt vildt gode. Man kan sige, der er jo nogen indimellem, hvor det er bare sådan, man kan mærke, at de gider ikke at være. Jamen så prøver man så, i stedet for at vi prøver at tvinge dem til at være kok eller tjener, så prøver vi jo så bare at implementere det her med en normal hverdag for dem. Og så kommer de jo herind og prøver at arbejde lidt. Hvis de så slet ikke gider, jamen så tvinger vi jo ikke nogen til at være her. Men dem, der kommer ud fra at virkelig gerne vil det, de får også en chance. Man har ikke nogen forventninger. Nej, altså man kan ikke have nogen. Altså, vi lærer jo først mennesket at kende i det, de er her. Så der er jo aldrig nogen forventninger. Fordi nogle gange kan det også godt være, at der bare kommer nogen herind, der slet ikke gider at være her. Og så er det sgu svært at stå som Christoffer og være sådan, men du skal lige skrælle 10 kilo kartofler i dag. Hvis personen ikke gider være her i forvejen, så er det altså en lorteopgave at få som det første. Ikke? Men udover det, så synes jeg faktisk, at vi har en ret stor procentdel, som kommer herind og er sådan, det er det, jeg skal. Ja. Og så er det jo skidelet at give nogle gode opgaver, og så stiger de jo stille og roligt i graderne hele tiden. Så det starter jo med at skrælle og hakke, og så ender det jo med, at altså for eksempel Mutti, der bare står og kører og anretter aftenkoncept også. Ja, sådan, det er bare nogle gange mig og ham om aftenen, og det kan vi sagtens gøre. Altså han laver snacksene og kan lave desserter og altså alle de der ting der, og han er god til det. Det er sgu nice. Når vi kommer herud, så tager vi lidt på lidt en sjov rejse. Vi har ladet os inspirere af Olsenbanden tema med Egon Olsen skideballer. Og så har vi pyntet hele toilettet op med Olsenbanden tema. Så er det priserne, så er det 3%, så er det momsen, så er det regeringen, de hundehoveder, Folketinget, amatører, klamhuggere, staten, kommunen, det offentlige, fjernsynet, ungdommen, hvad var det? Skolelærerne og studenterne, narkomaner og kommunister alle sammen. For slet ikke at tale om vejret. Det elendige danske klima. Har jeg nogensinde hørt noget godt om det? Egon, nu må du ikke. Nej. Det er vores fædreland, du taler om. Må jeg så være fri? Ja, jeg kan lige skal sige, at jeg går efter at lave Fyns bedste fiskerestaurant herinde på sigt. Og det kommer stille og roligt, og med de mennesker, der er rundt om mig og det team, vi har, så kommer det også til at ske. Altså, bliver kun en bedre kok af at have gode mennesker, og faktisk mere viden og bedre kokke rundt om. Og det er den måde, jeg kører det på. Enig! Ja, jeg er mega enig. Det er også det, vi er stadigvæk, eller vi ved, vi kan meget mere, og vi vil bare udvikle os i tiden, og vi er stadigvæk sindssygt kritiske med alt, hvad vi laver, også frokost. Så jeg ser en virkelig lys fremtid. Det gør jeg.